I aften i Ved du hvem du er, tager forfatteren Hanne-Vibeke Holst på en rejse tilbage i sin fars ukendte slægt. Så blev han faktisk født. Hvad? Ja. Hun afslører fortielser. Det er da ikke rigtigt. Var det ikke flot? Hemmeligheder. Ej. Og det sorteste uheld. Var han ikke blevet landsforviser og sådan noget? Frygteligt. Hun skal langt ud over Danmarks grænser, før hun finder livsglæde og eventyrlyst. Og møder en slægtning, hun aldrig har kendt. Ja, Janus. Det er du. Du er Grete, simpelthen. Ja. Det er jo for at finde ud af mig selv, dybest set. Ikke? Det er jo det, der gør, at man så får lyst til, at man får trang til at gå bagud i tiden. Ikke?